som man kan se her, så det her, de bitte små babyhajer æg. Og der er allerede nogen, der er udklikket. Vi har en der, og en hernede, og en hernede. Og her, der har vi en krebs, tror jeg det er. Og den har de puttet ind, for at skabe et økosystem. Sådan at når alle æggene klikker, at der ikke bliver overbefiskning, som Akila siger. Og man kan se hernede i bunden, hvordan der ligger hajer, små hajer, der er døde. Hvor krebsen så sørger for at spise dem, sådan at der ikke, så der hele tiden er et godt antal. Og når de her hajer så bliver større, så kommer de over i de andre bassin, ligesom vi så før. Og det her, det er vist en geopardhaj, en leopardhaj. Det med prikkerne. Ja, den er stadigvæk levende. Man kan også, hvis man kigger ordentligt efter, så kan man se, at hajen bevæger sig inde i æggene her. Den bagerste.